så på vores første sushi-restaurant. Jeg har bestilt et øl, og det er jo et kæmpe øl. Og så har vi fået sådan en lille forret der. Hvorfor skal jeg spise den? Hvordan smager den? Virkelig dårligt. Jeg kan ikke sluge det. Bananjuice? Ja, et eller andet med banan i hvert fald. Ja. Det smager godt. En totalt snot og svend ting. Jo, jeg fandt med kulstof til sådan, altså det var så en, der var lidt større til 800 kroner, men den har kostet kun sådan 125 eller sådan noget. Det er så også en mindre en, men stadigvæk. Ja, hvis det er sådan nogle krabber, sådan nogle bitte små nogle, man bare spiser hele. Det er mega godt. Men din undskyldning var, at du var mæt, fordi du ikke turde smage. De smager faktisk lidt hat. Ja, ikke? Ja? Jo. Mm. Jeg ville ikke have spist det, hvis det ikke havde været for dig. Nej. Fordi der var sådan, det stormede i aftes, så vi blev nødt til at vente 3 timer mere til afsted. Så vi er rimelig meget forsinket, men vi skal op på toppen efter solen stod op. Så det forhåbentlig snart er, for jeg pisse fryser. Hvor langt er der til toppen nu? 400 meter. Altså 400 meters gang. Der er kun 200 meter op. Okay.